Så er det familien Nygaard, der har set de truende skyer, og selvfølgelig som de daredevils de er, selvfølgelig skal ud og prøve kræfter med naturen. Så vi er tæt på afgangen, og jeg kan se, at der bliver meldt klar. Så er der sgu afgang. Vi ses. Skal I have en god ferie? Jo, tak. Og i lige måde. Fantastisk. Godt gået, Thor. Så er der sgu ved at være klar. Der er ved at være en vis rutine. Pølserne bliver taget ind. Ohøj! Kører. Frik stævne ud til sommerferie.